Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der bliver det en unboxing af en Hypervenom. Så lad os bare komme her. Hvad er her? Den gule Hypervenom, som I ikke kan se her, eller hvis det er så lidt utydeligt, så er den grøn hernede, og lysegrøn, så bliver den lidt mere gul. Og så støvlen nedenunder. Jeg har lige snakket. Men det er som sagt, eller min første Nike sokstøvle. Men jeg ved godt, så Thomsen også har lavet en med en Puma-støvle. Jeg kan ikke huske, hvad den hed. Men den var også rimelig fed. Og så her er den anden venstre sko. Tak fordi I så med. Vi ses til den næste video. Men husk at like og subscribe. Men vi ses.